Kolding har masser af gode historier. Dette program sætter fokus på den gode fortælling og hvilke muligheder der er i kommunen. Velkommen til Ambassadøren. Vi er på Trapholt. Der er Museum for Moderne Kunst og Design, der ligger her ved Naturskønt ved Kolding Fjord, Strandhuse ved Kolding. Jamen, Trapholt er jo Danmarks designmuseum nummer 2. Vi har et i København, og så er vi vist et kunst- og designmuseum, lidt ligesom MoMA i New York. Altså, vi har en kombination af kunst og design. Og det er det særlige ved Trapholt. Vi har en stor møbel- og designsamling, en stor kunstsamling, som vi fik af Kolding Kunstforening, dengang vi blev etableret. Og museet er jo en stor attraktion i Region Syd. Vi er faktisk det mest velbesøgte kunstmuseum i hele Region Syd, og et af de meste i Danmark. Og Koldinghus og Trapholt til sammen, vi står faktisk for 20% af alle museumsbesøg i hele Region Syd. Så det er et af de to store museer her i Kolding. Formålet med Trapholt, det er at have en stor attraktion i Kolding. Det var faktisk en af idéerne bag, at man skabte museet. Det var en stor vision om at bygge en state-of-the-art kunstmuseum, som kunne tiltrække rigtig mange gæster udefra, og som også kunne skabe et godt liv for folk, der bor her i Kolding. Så man kan sige, at vi har ligesom to formål i forhold til Kolding. Dels at være en brand i kommunen og tiltrække rigtig mange gæster. Det gør vi jo med vores omkring 80.000 gæster om året. Og rigtig mange udlandske turister. Det er jo sådan, at vi faktisk ligger som nummer 3 på listen over attraktioner i Danmark i den tyske turistguide Marco Polo Tours. Så vi, her over sommeren, der er det jo turistsæson for os. Og den anden formål, vi har, det er så at skabe et godt liv for folk, der bor i kommunen. Og der kan man sige, at der er jo rigtig mange, der bruger os, og for nogen, der er vi måske også en uopdaget diamant endnu. Jamen altså, der er faktisk lavet nogle modeller, der kan regne ud, hvor meget det betyder at have en attraktion som vores. Mm. Hvor man helt konkret kan regne ud, at det, hvordan det genererer arbejdspladser og vækst i forhold til økonomi og omsætning i kommunen. Og jeg har ikke lige den konkrete model, altså udregningsmodel, men vi sidder faktisk lige nu og arbejder på den, for at kunne forklare, at når man investerer et beløb i et museum som vores, så genererer det rent faktisk overskud i form af flere arbejdspladser og mere omsætning i kommunen. Jamen, altså man kan sige, at nogle gange så kan man bedre se sig selv, når man ser sig selv udefra. Og det, at rigtig mange, både nationalt og internationalt, ser på Trapholt, det er jo med til, at man også ser vores kommune. Altså, vi har rigtig mange udlandske besøgende, som kommer for at se, at der er et meget spændende museum her ved Kolding. Vi må over og besøge dem. Tate Modern kommer, MoMA kommer, andre museer for at se, hvordan vi bedriver byen her. Så vi er også med til den her designstrategi, der gælder for byen. Altså med til at, man kan næsten sige, løfte vores CV. På den måde, at byen har en autenticitet i det projekt. Nogle af de udfordringer, vi så har i forhold til at arbejde internationalt, er jo så, at store udstillinger jo er meget store på 1.200 kvadratmeter. Og når vi skal have sådan nogle store udstillinger ind, så bliver vi nødt til lige nu at lave sådan noget bricolage med flere udstillingssale på en gang. Og det vi i virkeligheden har brug for, for virkelig kunne markere os, det er en meget stor og moderne udstillingssal på en 1.200 kvadratmeter. Og man kan sige, at Trapholt er jo så den spydspids, hvor man virkelig kan komme hen og se og opleve design meget konkret. Men noget af det, vi også kan, det er, at vi kan jo tiltrække store kapaciteter fra udlandet, som så kan have en indflydelse på vores by. Lige nu så er vi ved at planlægge et samarbejde med en meget berømt designer, hvor vi gerne vil have, at han også gør noget for byen. Så på den måde, så var han jo nok ikke kommet hertil, hvis ikke at Trapholt havde været til også at lave en udstilling med ham.